Jeg har en kunde her, som er meget, meget vild med lige præcis de her skrællere. Jeg har nok købt 5-6 stykker. Og nu fra skønne Svendborg, det er tid til køkkenfreak hverdag. Så er det en mandag. Jeg håber, du har haft en god weekend, og vi går direkte i gang. Ja, der er mange glæder forbundet med at være køkkengrejsbutik, men... Og det ene af dem, det er, at jeg har en kunde her, som er meget, meget vild med lige præcis de her skrællere. Hvor mange tror du har købt indtil nu? Jeg har nok købt 5-6 stykker. Jeg bruger dem som gaver, og folk bliver lykkelige for dem, fordi du skræller bare, eller river den. Ja. Spidskål, blomkål, eller alt muligt, ja. Du river med den der. Og hvem skal have den her? Fordi, det skal min bror. Ja, og nu vil jeg nemlig donere den. Fordi nogle gange, når jeg har andre kunder, der kommer og spørger om en eller anden skræller, så siger jeg, jeg har jo den her kunde, som er helt vild med lige den her. Og så står folk, nå, det, jamen, det må de jo acceptere. Ja. Og så køber de den. Ja. Så mange tak, du får den her. Tak skal du have. Jeg har lige været ude og få fat i nogle grøntsager, så lad os lige prøve at se den i brug. Og man så jo her rødkålen. Så vi starter lige med et hvidkål. Så får vi lige hjælp fra med en kniv her i starten. Så kører vi. Ja. Meget hurtigt og effektivt. Så har jeg lige et icebergsalathoved med. Prøver jeg med det. Ja. Det var også nemt og hurtigt. Og så stod der kæse, så jeg prøver lige med en kæse her. Ja, det går også fint. Og så til sidst, så kunne jeg godt tænke mig lige at prøve et løg her. Det har jeg ikke prøvet før, så vi tager lige toppen af. Ja, vi skal nok have det her af også. Men ja, det er lige for at teste her, om man kan det. Det kan man jo fint jo. Kan du have en rigtig god uge, og se gerne med her i Køkkenflik Hverdag i denne her uge. Der kommer til at ske en masse. Tusind tak, fordi du så med. Super mange gange tak også til jer, der medvirker i Køkkenflik Hverdag. Og til sidst, tak til Svendborg.